Tivolis Hotel og Kongresscenter danner i dag rammerne om Danish Beauty Awards, som nu for 10. gang hylder kosmetikbranchen og uddeler priser til de bedste skønhedsprodukter. Jeg var med for 10 år siden, da det hele startede, i en lille sal med rom og cola i den ene side, hvidvin i den anden side. Der var ingen isterninger, den lune hvidvin. Vi var i godt humør, men altså det her er vokset så gigantisk oplevet. Vi er stadigvæk i godt humør, men nu er der jo altså bare goodiebagsene. Er du sindssygt? Dem forventer jeg mig også helt vildt meget af. Jeg har tækket og bedt, og jeg har fået lov til at få en. Jeg står her med Anne Dorte, og det er jo ikke løgn at sige, at du er primus motor på det her. Havde du nogensinde forventet, at det skulle blive til, at vi nu står i Tivolis Hotel og Kongresscenter? Nej, det havde jeg nok ikke forventet dengang. Der var det sådan, som Peter Fordin sagde, lidt hjemmebagte boller. Vi prøvede os frem og se, jamen, hvordan kunne vi få stablet den her prisuddeling på benene, og havde en masse hjælpere og frivillig arbejdskraft, og fik et arrangement, men at det skulle vokse sig så stort som det her, det havde jeg nok ikke drømt om. Hvis man kigger i Hollywood, så kan alle jo komme til at se ens ud. Men det er jo det, der er så karakteristisk ved de danske kvinder. Det er jo faktisk, at man plejer sin hud og gør sig ud med at tage det rigtige på, men også tage det af igen. Bloggernes rolle er jo at formidle, hvad deres favoritter er, og hvordan det virker, om det er godt, om det er skidt og sådan noget. Det er jo ret meget os, der ligesom kommer ud til alle de kunder, som de har, de forskellige brands. Jason, du er jo en smuk mand. Hvor meget betyder de skønhedsprodukter for dig, som du bruger i din hverdag? Jeg vil sige, nu er det ikke noget, jeg har gjort ret meget i, indtil jeg blev kærester med Majbrit, som der ligesom har indvidet mig i universet og gør lidt ud af sig i sin krop. Så det går jeg mere op i dag, end jeg har gjort nogensinde før i hvert fald. Det var så Beauty Awards 2016. Der er blevet uddelt et hav af meget velfortjente priser. Stemningen er fantastisk herinde, og vi kan jo kun glæde os til næste år og flere innovative, nytænkende og spændende produkter.